Jeg elsker teltture. Det er lige noget for mig. Nå, hvad skal vi så lave nu? Fortælle historier. Spøgelseshistorier. Okay. Jeg lægger ud. Det her er historien om et spøgelse ved navn Hvidknogle. En gang på en mørk og stormfuld nat blev en hvid knogle begravet meget tæt på tæt på brændestablen. Hver aften omkring det her tidspunkt maser og kravler hvid knogle sig ud for brændestablen, ud i haven. Hun jamrer, og hun klager indtil Der fik du mig, avocado. Det lavede også til, at jeg fik dig. Det var en uhyggelig en. Jeg tror, jeg vil sove nu. Også mig. Hop ombord på Sovexpressen, makker. Godnat. Hallo? Hallo? Hvad er der, Lukas? Jeg tror, det er hvid knogle. Den er efter mig. Det er bare natsværmer, Lukas. Den er ikke farlig. Nogle gange kan ens fantasi godt gøre ting mere uhyggelige, makker. I må undskylde alt det skrigeri. Vi ses i morgen tidlig, Bodhi. Vi ses, når solen står op, avocado. Godnat. Jeg er så let at gøre bange. Brændestablen og skræmmer små dyr om natten. Venner, I ved godt, jeg bare fandt på historien om hvide knogle, ikke? Gjorde du? Det var godt nok pinligt.